Hvad hugger den på? En hvid rejeimitation med lidt lyserød og lidt pink. Perfekt. Ja. Jeg huggede langt. Den tog den sådan ret forsigtigt. Jeg mærkede først lille nykse, så gav jeg ikke modhug, så kørte jeg videre. Og så sprællede den lidt, så kunne den på en lille måde. Skide godt. Flot fisk. Fantastisk, mand. 26,50. 26,50. Åh, den sidder yderligt, hva'? Prøv at se her. Ja. Okay, bare sæt den. Ja. Skide godt. Prøv at høre, den skulle have sin frihed, den der. Sådan. Ej, hvor var det fedt, mand. 26,50. Hej. I dag er vi taget til Valbyparken for at fiske havørred. Og ja, havørred kan man faktisk fiske midt inde i København, især fordi der er blevet lavet en masse udsendinger her de sidste par år af de to herrer, som jeg sidder med her, Christian og Per. Og ja, så var der også lige Ole, han var lige før, så nappede han en blankfisk på 53 og skred igen, men det er nu en anden historie, lad nu det ligge. Nu skal vi ud og fange nogle havet, og så skal vi snakke lidt om udsætninger, hvordan det går, og hvad fremtiden bringer. Det er det, vi gør. Det er nu 2 år siden, eller godt 2 år siden, at vi satte de første havet ud her ud i kalvebåderne, og fisken er simpelthen begyndt at komme tilbage. Det er en kæmpe tilfredsstillelse. Vi har de sidste 2 år sat godt 50.000 havet ud, og de er nu begyndt at vende tilbage i en meget fin størrelse. Vi har fisket dem et par gange her, og vi har fanget fisk mellem par 30 op til 53 cm. Det er en kæmpe succes. Ja, det er lige omkring målet, den der. Ja. Det er da klasse. Det er sgu en udsætningsfisk. Den er meget flot en af slagsen, men om I kan se, så er bugfinnen lidt bøjet. Smukt. Det er jo formentlig dem af de 50.000, vi har sat ud. Det er jo kronen på værket, Balle. Ja. Kronen på værket, ikke? Nu har vi jo sat 50.000 ud, så kan vi også godt sætte en mere ud. Det er det. Ej, man kan også se på rygfinden der faktisk, den er krøllet. Ja. Den er god nok. Det er en, det af, er dem. En af dem. Ja, den har fedtfinden. Den har fedtfinden, så det er fra sidste år, eller for i år. Altså her den sidste uges tid har jeg været hernede i vores såkaldte homepool i Valbyparken, hvor vi jo har haft vores udsætninger, og jeg skal love for fiskeriet, det er kommet i gang hernede. Det har været nogle korte fyraftensture, fordi der er jo ikke så meget lys i dagen her efter arbejde, men der skal heller ikke mere til. Jeg når lige at fiske en 20-25 minutter de gange, jeg har været her, så er der fisk på. Jeg har fået flere fisk over målet, 42-46 cm, og selvfølgelig også på undermåler, men ja, der er knald på hernede for tiden. Vi er jo ikke helt kloge på endnu, hvordan og hvorledes fiskeriet bedst griber sig an hernede, fordi det er jo meget nyt, at havørredfiskeriet er kommet herinde i Københavns Havn for alvor, sådan som det er nu. Men jeg går selv med fluestangen og med nogle lidt hvide fluer, som giver en god kontrast til i det lidt mørke vand, der nogle gange er herinde, og med lidt rød røv, og det har virkelig fungeret. Men selvfølgelig er der mulighed for at fiske alt her. Det er selvfølgelig en fordel at have været os på, fordi man går lidt ud i vandet, men der er ikke noget med, at man skal gå og skvatte over sten og alt muligt. Man går på fin sandbund og fisker, og man kan selvfølgelig både fiske med flue og blink og bombarder, hvis man er mest til det. Sidste udsætning, der var her, der blev der også sat 16.000 fisk ud fra fisketegnsmidlerne, som DTU Aqua har været ude at mærke. De har simpelthen findeklippet de 16.000 af de fisk, der er blevet udsat. Og dem kunne vi jo rigtig godt tænke os at vide, hvor stor en overlevelse der er på. Så er der nogen, der fanger nogle fisk hernede med klippet fedtfinder, så må de meget gerne melde ind på fangjournalen, at det er fanget hernede, og at selvfølgelig de er mærket. Så er du frisk på at støtte din københavnske havørredfiskeri, så gå ned i din lokale grejbutik, køb sådan en klistermærke her, du bestemmer helt selv prisen, hver en krone du smider i det her, kommer til at gå til nye havørred.
Jeg synes jo, det er et super godt initiativ. Som en af sponsorerne til det her udsendingsprojekt, så er jeg vildt imponeret over, at vi allerede nu kan se nogle resultater af det. Og stor ros til Per og Christian for deres store arbejde. Og utrolig fedt, at vi allerede nu kan få fange nogle fisk her i vores egen lille baghave her i Hvidovre.